Hej og velkommen til en gennemgang af procent i Excel på niveau F. Jeg har her lavet en opgave, som er en oversigt over de 10 største byer i Danmark fordelt på indbyggere. Og det som vi skal prøve at finde her, det er hvor stor en procentdel har hver enkelt by ud af det samlede antal indbyggere i de 10 byer. Og det første vi skal starte med, det er at finde ud af, hvor mange indbyggere der er i alt i de 10 byer. Jeg klikker derfor i den her celle her, og trykker bagefter på autosum, så den kan regne antal indbyggere sammen i alt. Nu har jeg en total her på 2,189 millioner. Når jeg nu skal finde ud af, hvor stor en procentdel hovedstadsområdet udgør ud af totalen, skal jeg bruge den formel, der hedder procent, er lige med delen divideret med helheden. Og det resultat vi får, det vil være procenten som decimaltal. Vi prøver en gang her. Vi stiller os i den her celle, trykker lige med, så Excel går i gang med at regne. Jeg trykker på antal indbyggere i hovedstaden. Det er delen og dividerer med helheden, som er antal indbyggere i alt i de 10 byer. Jeg trykker på Enter og finder herud af, at der er 0,58487. Det er procenten som decimaltal. Og når jeg skal lave det om til procent, så kan jeg klikke op på procenttegnet her og lige give den en ekstra decimal. Det gør man ved at forøge decimal her. Så kan vi se, at der er 58,5% af alle indbyggere i de 10 største byer i Danmark, som bor i hovedstaden. Nu kunne det jo være smart, at jeg ikke skulle lave den her udregning hver eneste gang, men bare kunne trække det ned, og det kan jeg ikke selv nemlig. Så hvis jeg går ind i den her celle igen, så skal jeg have låst min celle med totalen. For Excel skal i den her celle tage den celle lige til venstre for den og dividere med den røde celle. Men den røde celle skal blive ved med at være det samme tal. Så derfor så trykker jeg på F4, når jeg står lige her bag D18. Når jeg har gjort det, så vil der komme et par dollartegn. Det betyder, at cellen nu er låst. Når jeg trykker på Enter, markerer cellen igen, træder fat ned i hjørnet, trykker og hiver ned, så vil den nu kopiere formlen hele vejen ned. Vi kan prøve at gå ind på nummer 7 Kolding og kigge. Der kan vi se, at den har taget cellen til venstre, som er delen, og divideret med den røde celle, som vi har låst, som den skal dividere med hver gang. Det var sådan, man laver procent.